Jesus Christ. Og jeg har ingen idé om, man vil komme ud af den her cirkel her. Nope. Moment of truth. Oh my god! Hvad er det for et fort, der er aktivt der? Hvorhen? Er det Molten, der er aktivt? Er det øst for? Ja, det er Molten! Det er Molten, der er aktivt. Okay, vi skal derhen så. Virkelig? Ja. Men er det et random fort, eller er det noget, man skal aktivere? Det er et random fort. Okay. Det er et random fort, ja. Der er ikke nogen bestemt, altså jeg kunne godt forestille mig, at vi får nogle doubloons, hvis vi første gang nakker det fort, ikke? Men altså... Jeg tror aldrig, jeg har taget det. Præcis. Nej, jeg har heller ikke taget det. Jeg har aldrig set det oppe. Eller også, vi bare ikke lagt mærke til det. Faktisk så troede jeg, skyen ville se anderledes ud. Ja. Jakob bliver, ikke? Jo. Så skal jeg med jer. Det er bedst. Jeg putter lidt et par bananer på båden, så I det har lidt... Det er too late. Jeg nåede at putte 5 på, i hvert fald. Det er fint, mor. Vi klarer os uden. Vi har ikke brug for din madpakker. Jeg er ikke sulten. Noget. Men det er meget svært at se. Jeg kan se sluppen. Den er helt over ved. Ja, altså, ja. Nej, det er en skeletslup. Nå. Thank god. Den amerikanske dag. Do it now. Do it. Undercover of fuckness. Jeg kan ikke engang se land, så det... Nej, det gør jeg ikke. Oh, der kommer frem. Molten Sands Fortress. Ja. Okay, så vi er tæt på. Here we go. Er du sikker på, at vi bare kan komme direkte fra her? Det tror jeg da. Oh, skiver lidt. Nej, det er... Jo, til højre. Og der er, så er det. De vender ud mod os. Ja. Sejler de? De har Pirate Legend... Husk at vælge gunpowderbørelsen. Jeg tror du ikke sort dasher ind i de her gunpowderbørelser. Jeg sort dasher ikke, okay. Hvad vil du gøre? Tag en barrel nu. Hvorhen? Borten. De er på skibet, så jeg så ind på skibet. Bare løb ned under med den. Jeg løber... Nej, jeg sælger mine... Åh, den skudder sig lige ind. De skyder sig ind! De springer... Vi springer en mil. Jeg er død. Nå. Jeg er under vandet, hvis du vil være. Kom over, Jakob. Ja, jeg er i gang. Jeg nåede ikke at sætte den, før du havde sprunget. Ja. Er Mads i live? Ja, jeg er i live. Jeg dræbte en af dem. To af dem skudt sig ind på øen. De kommer ud igen nu. De sank. Ja! Nice! Jo. Hvor sprang du din henne? Lige midten af det. Jeg havde min under. Jeg var stadig under skibet. Ham her er Pirate Legend. Ja, på mig. Det var. Jeg dræbte Pirate Legend der. Emilie, er du på skibet? Nej, jeg er på... Jeg er spisbordet nu. Nå, okay. Dræbte en. Så er der en tilbage, ikke? Der var en. Ja. Så der er en tilbage. Ja, der er en her i vandet. Og han reviver. No, don't do that. Der kommer en lige om lidt, Mads. Kommer en nu. Yep. Revive, altså respawn. Men det kan han jo ikke, der skib er sunket. Nå ja. Jeg fik dem alle sammen. Nice! Hey! Så kan du lige færdiggøre bossen, ikke? Ja, jeg lægger lige tingene på robåden, ja. Og så får vi lov til også at færdiggøre. Yeah! Vi skal bare lige huske på, at de vil nok komme forover. Jeg går op i fordi at ja. Vi er jo i tog, så... Hvordan døde du, Emil? Jeg havde stadig barrel på mig. Nå, bare sprang den. Så den... Jeg ville nok op med... Den jeg havde på med... bord havde sprængt dig i luften, så... Ja, op med et sejl, Jakob. Ja. De ved heller ikke, hvilket skib, der kommer nakket. Nej, men de ved, at vi er på vej hen til øen. Ja, lige ud. Op med sejlene. Op med sejlene. Op med sejlene. Hjælp med op med sejl. Eller svøm lige væk den her. Vi sejler ind i Europa nu. Ja. Dunk. Sorry. Jeg går ind og finish. Oh, what? Okay. Prøv at få Europa'en på her. Yes! Ja, det er det.
Lige på. Det er sjovt, de skød hinanden på. Altså, hvorfor ville de tilbage på båden? Men det er ikke sikkert, at de ved, hvor vi er. Fik ham! Wow! De var næsten færdige. Okay, skal vi tage nøglen og skride? Ja. Jeg har stronghold key. Hvad med den der stronghold? Wow! Jo. Ja, det tjekker jeg lige. Nej, det kan man ikke. Nice. Det er kun Fortal Dan måske, så? Ja, det tror jeg. Kun Fortal Dan nøglen, man kan se. Anker. Ja, du kan selvfølgelig også bare sætte det op. Well done, boys. Achievement? Nej. Det synes jeg, det er lidt øve. Ja. Nå, det gør man sikkert, når man åbner for den, ja. Nå, det kan også være. Oh. Bag os, den er langt væk, Okay. Husk, man kan se på de her gløder der, hvis der kommer gløder ned ved skibet. Så er vi inden for range af en vulkan. Det vidste jeg ikke. Sluk lysene rundt omkring. Ja. Ja, det er rigtigt. Der er også en på robåden. Okay. Jeg har lagt besøget den her kanon her. Jeg skal bruge en op i crossen, så skal jeg bruge en på kortet. Ja, jeg er på crossen. Kortet. Jeg vil gerne så langt nordpå vi overhovedet kan, og så lige op og snit det røde hav. Vi kan se Reaper's chesten forresten. Skal vi smide den? Nå ja, for helvede. Men har vi en Reaper's chest? Ja, vi har en Reaper's chest. Skal vi ikke bare sige fuck det? What the fuck? Jo. Ja. Super. Okay. Jeg kan ikke se sten og sådan noget, men du skal nordpå, ellers så sejler du ud i området. Ja, jeg sejler nordpå. Ja. Det kan godt, de tror, vi ligger der, så kommer de om bag øjnene og siger, ah, hvor er de henne? Det er faktisk en ret smart måde at gøre det på. Ja. Så er vi rundt og op. And they never know who hit them. Nej, det er det bedste, vi har lavet det her. Jeg tror, det var dig, der hoppede ned på Crossmasten. Nej, men jeg er her. Det var den eneste lyd, der var. Det var plask. Ja. Oh, Kraken! Oh, fuck. Fuck. I tog. I tog. Det er fandme creepy. Yes. Jesus Christ. Og jeg har ingen idé om, at vi kommer ud af den her cirkel her. Nope. Det var bare okay. Fight, tror jeg. Så jeg kan fortælle dig, jeg har fået dagens nu. Oh fuck, den har mig. Ja, altså. Jeg skyder på den. Nej, ikke styrmanden. Jeg skyder på den. Den slap godt mig. Godt an der, nice. Bare følg vores nametex. Follow the light, Jakob. I mean, don't. Men nakker vi den lige der? Nej. Nej, der var bare ikke nogen arme i sådan et øjeblik. Ja, ja. Det har jeg aldrig oplevet, faktisk. Oh. Nej, det kunne jeg ikke. Jeg tager sejl op. Nej, vi er ude. Vent. Vi er ude. Vent på båden. Vi anker. Okay. Nice. Okay, det var hurtigt. Sejl lidt på højre, på vores højre side. Så kan jeg pumpe det her. Vi ser syd for. Men Emil, kan du ikke bare tænde på øen og gemme dig? Kraken er stadig oppe. Oh, jeg kom op på toppen af bjerget. Nice. Jeg kan se så langt nu. What? Det vil jeg også prøve. Jeg vil også deroppe, ja. Hej. What? Oh, det var oh my god. Det var altså ret flot. Oh no, Jacob. No. Det er halvanden ø herfra, eller sådan noget. Yeah. De sejler mod Bountyen nu. De sejler mod Bountyen. Bountyen? Ja. Hvor er Bountyen, Mads? Syd i Devil's Law. Ja, det er rigtigt. Reapers. Hvis vi sejler vest på, så revealer vi os selv fra stenen. Det er det. Det er Reapers hideout. Ja. Vi kan jo starte med at sejle nord. Så, Jakob. Vi skal væk på et tidspunkt, altså vi rykker os nu eller senere, så kommer vi ind i deres synsvinkel. Jamen, jeg vil gerne have dem til at gå efter den der Golden Reapers chest, hvis så er de væk fra os nu. Jamen, hvis vi sætter noget nordpå nu, så kan de ikke se os. Der er meget, de ikke ved. Jamen, du,
om vi var spøgelser eller ej. Du bliver bare deroppe og holder øje. Præcis. Okay, fladet ligger her. Ja, yeah, let's go. Breaking er sådan direkte mod os. Ja, det er skønt os. Nå? Tag nogle ting med i hvert fald. Så er det da... Nå, ting med. Ja. Vi skal sælge det, skal vi? Jo, det skal vi. Det er fordi, at jeg bare tænkte på at slå. Mm. Jeg hopper ind og, og clear ud inden. Uh-oh. Nej, det er Vulkanus Bærs. Skal jeg godt se, hvad du mener her, Mads? Ja. Ja, du kan bare hoppe ind med nøglen. Så parkerer jeg lige. Parkerer. Skal jeg bare åbne så? Ja, det synes jeg godt. Jeg kom bare gøre der omkring. Ja, ja. Jeg hader, hvordan han sætter hele det her kran op i stort set øjet på sig selv. Nå, de sætter den der. Moment of truth. It's here! Yes! Oh my god! It's so worth it! Yeah. 30 doubloons! Der er en chest of rage. Ja. Skal jeg springe det her i luften, Emil? Ja, spring det i luften. Okay. No! Run! How did you do that? No! Der er også en her. Oh my god! Døde du også? Nej, nej. Nå. Ramte dem, der var hernede. Jeg tænker ikke, vi vil risikere at have gunpowers på skibet, Jacob. Nej, det er rigtigt nok. Just a rage, woo! Nice. We're done diddly doodle daddle the boys. Ja. Det var rimelig røstet. Ja. Ja. Jeg var sikker på, at det var ham. Holy shit, bare at jeg kom op på den toppe, det der fucking bjerg. Wow, wow. Så vi lige server merch. Så er der lige Reapers herinde, ikke? Ja, tak. Jeg står allerede på kortet klar til at spotte. Au, for helvede spotte dem. Og så er der bare toget. Wow. Så er der bare toget. Så i vandet? Ja, og vandet så også. Nej. Det minder rigtig meget om Dying Light, faktisk. Dårlig fornemmelse om det her. Yep. But we're gonna do it anyways. Åh, jeg kan sætte den, tage den der op ned helst. Tror jeg en god idé. Ja. Nu kunne jeg få fat. Åh ja, please ram ud på stolpen i min. For hvis du taber den, og vi sejler ind i den, så ryger det hele. Så ryger det hele. Fucking! Det var lidt lige sagde. Han havde lige sagt det, Emil. Det er sjovt, at jeg droppede den, ikke? Du kommer ind i svømmene, tror jeg. Der kommer ind op. Drabte en. Der er en på vej herhen, Jacob. Ja. I kan skyde på dem nu, drenge. Ja. Woo! Nå, vi er næsten sunket også, så det... Ja, jeg kommer tilbage til vores. Det kunne være virkelig sjovt, hvis det var, at vi havde gjort det sådan på vej over til dem, at vi var sådan lige foran dem eller et eller andet. Ja! Yeah. Det var sådan... Og sådan, surprise! Surprise, we die! Ja, look at that, we're dumb! Nej, vi gjorde det der, så kunne de se det så egentlig, det er nok nogle noobs det der. Så det er derfor, jeg lover de der sign guard. Fuck, du smarte mate, det er jo 400 IQ. Ja. Yeah. Læg dig ned, Emil. Hold øje med folk, der kommer gående. Alt hvad jeg går herned, i stedet for. Jeg lægger mig herop. Jeg tænker, at jeg giver dem sådan et pres. Fordi de vil jo nok prøve at skynde sig ind med dem, hvis jeg ligesom jagter dem. Mm. Og de så har taget et sejl op i hvert fald. Og så tænker de om én person ind. Ja. De tager det ene sejl op. Den er på øen. Næsten. Okay. Hvad for en ø? Hvad for en ø? Jeg tror stadig, den er på båden. Hvad for en ø? Den er ikke på øen, sorry. Ja. Kortet var zoomet meget ud. Men jeg tror, de tager den ind nu. Ja.
Det ligner, de kommer ind på den dok, der vender mod nord. Det er det. Ja, vi kan godt se skibet nu. Vi ved, ja, hvor kisten er henne. Nej, men det skal jeg nok holde øje med. De har ankret, de har ankret. Der kommer han. Ja, han hopper i med den der. Han er død, jeg tager den. Ja, jeg defender dig. De har mere loot. Nice, siger han. Vi har den. Thank you guys for all your hard work. De har mere. Ja. Om der Rolf, han svømmer bare ned i vandet med en kiste der. Jeg følger bare efter ham. Hallo. De har noget op i deres mast. Fedt. Der er en her. Lad mig ramme dig, mand. Der er FK. Jeg dræbte en FK hernede. Great. You're meant to sink other pirates and take their stuff. Hvorfor er han tilbage? Hello. How are you? How are you? He's dead, is what he is. GG guys, it was fun. Tæt på dem. Ej, så gør du det bare, når jeg ikke kigger. Jo, jeg vil væk, jo. Ja.